Hej, mit navn er Fie Laursen, og jeg ved ikke, om den her video nogensinde rammer internettet, men hvis den gør, så blev den filmet i slutningen af marts 2016. Jeg er kendt blogger og YouTuber, og så er jeg reality-stjerne. Jeg aner ikke, hvorfor jeg laver den her video. Jeg vil være millionær, har sagt og gjort ting, kun fordi jeg vil være millionær. Og nu kan man sige, nu har jeg penge. Du bor jo hjemme. Nu skal du lige skrue ned, ikke? Der har været nogen, der har kaldt mig iværksætter og sagt, at jeg er en forretningskvinde. Nu skal du lige skrue ned, ikke? Så kan jeg ikke finde ud af, om de godt kan lide mig, eller om de kan lide hende der er vild. Du bor jo hjemme. Og jeg ved ikke, hvor det her kom fra. Til at så er jeg reality-stjerne. Det er tit, hvor jeg tænker, fuck, hvor kan jeg bare ikke mere, hvor kan jeg bare ikke. Nu skal du lige skrue ned, ikke? Og nu har jeg masser af penge. Du bor jo hjemme. Jeg har aldrig tænkt på, at jeg vil fuck alting så meget op. Jeg hader dem så meget. Og der er rigtig mange, der siger til mig hver dag, du skal blive ved, det er god. Det er en businessplan, og der er penge i det. Jeg vil være millionær. Lige i dag, der var det bare værre, fordi jeg var ude i går med mine venner. Nu skal du lige skrue ned, ikke? Jeg aner ikke, hvorfor jeg laver den her video. På grund af penge. Du bor jo hjemme. Jeg hader dem så meget. Være så fucked up. Så ved jeg, at jeg tjener umenneskeligt mange penge, og det er så sindssygt, man kan tjene så mange penge på at være så fucked up, så crazy. Hvis den her video en dag bliver uploadet, så er det fordi, jeg vil være millionær. Så crazy. Men det er nu er det nok. Jeg er træt af drama, og jeg er træt af at skulle lyve. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige, men jeg ved ikke mere, hvad jeg skal sige. Jeg kan ikke mere. Nå, så skål på den.